Hvad så alle sammen? Mit navn er Westerkeller, og jeg er på vej til DNP nu, så vi ses nu, når jeg er derovre. Hvad synes I? Sådan der, nu er jeg i Billund og klar til DNP, så lad os komme indenfor. What up? Den vej. Så lidt over på. Er det din hat, det her? Nej, det er sgu da ikke min hat. Hold da kæft, mand, en fed video. Det er en fed velkomst til DNP nummer 6. Ham der væk. Ja, jeg vil. Du skal følge mig. 24 sekunder. Jamen, jeg gør det. Hej, hvor er det? Kamera ved fjæs. Skills. Skal du bare rundt og... Hvad så alle sammen? Mit navn er Westerkeller. Det går sammen med gutterne. Prøv at se de to røvhuller bag ved mig. Nå nej, det er du ikke længere. Nu er jeg med. Rigtige røvhuller. Frederik og Emilie, I har bare fuldstændig identisk frisyr på nær farven. Det er sjovt, fordi det er hun skulle klippe sig snak. Ja, det går da godt. Han løber ligesom Naruto, siger man. Det gør han sgu da. Skills. Do the dab. Fuck, jeg har tabt min telefon. Og nu er den fandme gået i stykker. Jeg har en kæmpe ris lige der, hen over min skærm, hen over den der playbutton. En lille opsummering på, hvad der er. Og så har jeg en ordentlig ris deroppe. Virkelig lort. Seriøst. Dernede fra. Fuldt smadret på de her bær. Der kan man... Fuck, han kan sgu egentlig løbe rundt. Hvor er min punkt? Hallo? Hallo? Der var en white. Jeg tager cirka nogle gange mod kameraet. Prøv at hinanden. Ja, det bliver så ikke til pizza alligevel. Det er nemlig, det er ulækkert. Hvad så? Italiano, what the fuck? Så har nogle af os skulle lige spist. Nu er vi fandme med det. Hold da kæft. Ham der, han æder sgu stadig. Ham der æder sgu stadig. Den der kæmpe... Ja. Ja. Og de andre dernede, de har også spist. Ham der, han æder sgu stadig. Ja, de her tre her, de æder sgu stadig. Kom over mad ellers. Fantastisk. Jeg fik jo min lidt sent. Not pass!
officielt. Saxe er homo. Så nu er klokken 10 minutter over 11:30 til DNP. Så jeg tror, der er nogen, der er gået til køjs. Og så sidder folk stadig herinde. Spiller. Hygger sig. Nyder livet som gamer. Nu skal vi så se Mugge i hans naturlige habitat. Ja. Tillykke til Fjalle. Streamers. Tillykke til Fjalle, far. Ja, det er også. Hvad så, min ven? Kom over til mit bord. Kom over til hans bord. Nej, han er ikke med til DP. Hvorfor bliver han så? Nu er den dag sgu gået. Solen skinner, vi har det dejligt. Morgenen er klar, og Simon han har sovet længe. Længe? Hvis du siger det længe, så ikke længe. I forhold til os andre, så er det sgu Det er da længe. heldigvis ikke lige så lang tid som sidste år, ikke også, Saxe? Var det ikke 12 timer? Nej, jeg er jo næsten. Der sagde jeg sådan, drenge, nu går jeg skulle lige seng og får noget på øjet der. Så vågner jeg klokken 2 eller 3 om eftermiddagen. Du har da sovet godt. Simon, det er det samme den der dag, hvor du så sagde, Vi er på vej til bageren lad os lige snakke om for at have noget morgenmad. Kom aldrig tilbage. Jamen det er netop det, jeg har sagt min døgnryg. Nu er der sgu så pause her fra DNP af. Nu sidder jeg her med ristet toast, også kendt som Kevin. Ja. Det er sjovt. Enten vil jeg kalde dig for Kevin, eller så Sean. Jeg ved ikke hvorfor Sean. Men det ligger bare på min mind. Men vi sidder her for en timeout-grillen i Billund. Fries. Og bread. Det er nice. Ja, og så har vi været ind og handle. Vi har købt nogle æbler. Altid sundt. Få noget. Som Jørgen fra Spilmesteren lærte mig. Det er på æbler til dagen. Selvom man synes, æbler. Du er til dagen for helvede. Men så undgår det lidt med, at man får det i maven af energipring og sådan noget. Så det er dejligt. Altid. Så kan man få det bedste fra begge verdener. Ja. Så det var ikke super spændende æbler, men der var der æbler. Og hold det kæft, det blev godt. Ja. Det er næsten lige så meget som i halven nu. Ja, det er ubehageligt. Nej. Ja, det værste ved hallen, det er, at fordi der er så mange mennesker, så er fugtigheden, den er meget slem. Ja. Ja, tak. Så er der fries. All around for me. Og jeg har så været inde og købt sådan en fin lille Red Bull The Summer Edition Tropic frugtsmag. Så sidder jeg her og tager billeder til Instagram. Det er poleret kommer. Simon! Hvad var det? Så går vi. Hvor er de andre henne? Går vi nu? Interessantos. Lille ven og... De tror, det er sådan en iderkår. Var det ikke kørt, eller hvad? Iderkår, ja, det er grønt. Goddag med dig. Hej med dig. Jeg hedder Claus Erik Bent Andersen, og jeg er dårlig til at finde navne, så ja. Jeg håber, det var godt. Vi går ind helt på streamers, vi skal have aftensmad. Se os alle lige. Jeg er også her. Westekiller, han er så glad. Jeg er også glad. Jeg vil bare gerne have noget. Jeg er rigtig glad. Jeg skal ud og have pizza. Westekiller kommer ind på Billund Pizza and Steakhouse.
Så er det sgu sidste dag til DNP. Vi sidder bare. Os der er vågne nu. Sidder, spiller og kigger på YouTube. Der sker ikke særlig meget. Folk kommer ud fra soverummet. Jeg er lige stået op, så det er fint. Vi pakker sammen her om små 2 timer. Så er der kun en time tilbage, og hvor meget kan man nå på en time? Der kan man ikke nå særlig meget. Der kan man nå at pakke sammen og smide tingene ud i bilen. Eller hvor man nu smider dem hen, og så bare hjemme af. Så jeg kommer til at filme lidt ekstra her i dag, hvor vi går rundt. Måske skal vi ned og have noget morgenmad, så der bliver tiden lidt ekstra kortere. Så ja. Jeg håber det kommer til at blive hyggeligt i dag, så vi ses længere inde i videoen. Mange tak. Hvad man siger? Mokka har små boller. Små små flødeboller og nødboller. Nej. Så godt det kan få en daglig resultat. Det er tyret. Det er far. Hold den op. Nu har jeg sgu pakket det hele sammen. Prøv at se her. Hele lortet pakket sammen, klar til at blive smidt ud i bilen, så jeg kan køre hjem. GG. Hvornår? Den 16. 16? Ja, på lørdag. Undskyld. Ej. Kom nu. Tak fordi I så med på den her video. Jeg er meget glad for at I så med. Så jeg vil gerne have, at I trykker like, giver en lille comment og subscriber, hvis I ikke allerede har gjort det. Så vil jeg prøve at lave flere videoer, flere challenges. Jeg vil snakke lidt mere med de andre og lave et stort arbejde for at kunne lave videoer og streame for jer. Jeg gør kun det her for jer, så tak fordi I så med. West the Killer er ude. Ses i den næste video.